Nå, Frederik synes lige, vi skal introducere os. Jeg tror altid, vi kender os. Nej. Ikke rigtigt. Nej, okay. Jeg taler så personligt, men ikke så meget Cosplay. Jeg tror, vi skal introducere Cosplay. Værsgo, det er dig, der synes, vi skal introducere det. Du gør det. Nå. Du er bedre til det. Nej. Jo, du er. Okay. Vi cosplayer så nogle karakterer for en serie, der hedder Vampire Night. Og ja. Og så vi skal faktisk forestille at være vampyrer. Ja. Til dem, der ikke lige ved det. Det er Hvor er måske jeg stikker? Det skjuler vi jo. Vi vil jo ikke skræmme det væk. Endnu. Ja. Godmorgen, de damer. Og dig, Philip. Hvor er de alle sammen henne? Dine fangirls. Ikke jeg lavede det til. Hvorfor slæber du rundt på så mange bøger? Det er læsestof til, hvis jeg keder mig. Ej du, vil du godt holde dine fangirls væk fra mit værelse, tak. Så var det der, det var. De skal jo stå her, når jeg kommer her jo. Pokkers. Mine undersåtter. Men Ichiro, hvorfor læser du egentlig? Hvorfor læser du? Du har altid hovedbegravet i bøger. Det er fordi, der er noget, jeg prøver at finde ud af. Ja, hvad er det? Jo, altså, alle ved jo, at vi vampyrer, vi kan ikke fordrage kors. Og hvor vil du hen med det? Jo, hvorfor hedder vores skole så Cross Academy? Det var et godt spørgsmål. Det er jo fordi, at vores skole er opkaldt efter vores chairman. Det er jo hans efternavn. Også Yukis. Hvilket minder om. Yuki har snart fødselsdag. Så skal du give hende en gave, der kommer helt fra hjertet. Skal jeg give sit hjerte? Ikke bogstaveligt talt. Nu ved jeg det. Jeg vil give hende en rose, fordi jeg elsker hende. Jeg tror, jeg vil give hende en spids pind, hvis nu hun skulle føle sig troet af Eidos tilnærmelser. Som om det er noget. Hvor ser vi jeg give hende? Tada! En sten! Fordi den holder evigt. Og som 1000 år, så kan hun tage den frem og sige, det var den Eido gav mig. Det er det mest romantiske nogensinde. Jeg vil nok ligefrem kalde det særligt romantisk. Og desuden lever Yuki-chan ikke om 1000 år, for hun er jo et menneske. Måske har Kanone Sommer ret. En rose er romantisk. Men skal det så være en rød rose? Nej, Kaname, det vil hun misforstå. Hun vil ikke se det som et tegn på din kærlighed, men som et tegn på, at du vil suge hendes blod. Jeg synes, du skal give hende en hvid rose, fordi det er farven for uskyld og renhed. Nej. Det går ikke med hvide roser. Altså, hvem vil have noget, der symboliserer renhed? Altså, hvis man er ren, så kan man jo bare tage et bad. Rød er for traditionel. Det bruger alle. Altså, jeg synes, vi skulle blande farvene og give hende en lyserød. Sikke et dilemma. Ja, det kan jeg godt se. Rød, hvid, lyserød. Rød, lyserød. Jeg har det! Verdens mest geniale idé. Og den skulle komme fra ham. Hvorfor er det også så svært ved at tro på det? Vi giver hende alle tre! For en gang skyld ser det ud som om, han har fat. Det er da det rigtige. Ja, Kaname, jeg synes, du skal give Yuki-chan alle roserne. Hey! Hvem siger du har du give dem? Hey! Det er på min idé! Kom væk for pokker! Ja, det er det. Det var de roser, jeg ikke må spise. I vores kan i vores. Nå, jeg er i vores. Ja, altså, der er forskel på, hvad jeg kan og hvad jeg ikke må spise. Du må ikke spise dem. Godt så. Det var også slå dig med det.